Karsten! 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 Nu Jamen, lille Knud, rolig. Det lyder, som om du har vundet i lotto. Ja, det har jeg næsten også. Jeg har fundet mig en kone. Nej, jamen, hvor lå hun henne? Jamen, hun lå der på nettet. Nej, har du fået en til at gå i nettet, Knud? Tillykke med fangsten. Jo, tak. Jo, tak. Ja, hun hedder jo så... Hun hedder... Bima. Biva? Nej, altså B-I-M-A. Bima. Ja, det betyder modig på hendes sprog. Ja, det må du sgu nok sige, Knud. Nå, hvor kommer man så fra, når man sådan hedder Bima? Ja, hun er jo så fra Indonesien. Interessant brud, Knud. Jamen, så skal du vel konvertere. Ja. Konservere? Konversere? Nej, altså, vi taler ikke så godt sammen endnu. Ej, hvis I skal gifte, så skal du blive muslim, ikke? Indonesien er det land i verden, hvor der findes flest muslimer. Ja, jo. Ja, det vil jeg så, for jeg vil giftes med Bima, vil jeg. Ja, men så er der bare en lille detalje, der skal ordnes, Knud. Og hvad er så det? Ja, så skal du have kapslen af flasken. Hvad? Ja, du skal decimeres med en centimeter, Knud. Jamen, hvad mener du? Ja, du skal have kappet fængehætten. Ja. Du skal omskæres, mand. Hvad? Jamen det skal man da ikke. Hvis du vil have din brud, skal du af med noget hud, Knud. Jamen, man må du kunne omgå sådan en omskærelse på en eller anden måde. Jamen, der må der være en kattelem et sted. Ja, der er et lem, men der er ingen vej udenom. Jamen, det er da kun små drenge, der bliver skåret i. Ja, det er det normale, ja. Men de kan heller ikke så godt sige nej, vel? Men du vil jo sige ja. Og hvis du siger ja til Biva, siger du ja til kniven. men sådan en omvendelsesomskæring, den sker med lokal bedøvelse. Det skal jeg så stikkes i os? Ja, det slipper du nok ikke for. Og du skal også være klar over, det tager nok lidt tid om at gro sammen. Det er jo et sted, det er lidt svært at holde i ro som nygift. Det skulle forbydes. Hvorfor skal man da også sådan noget, Karsten? Jamen, hvad vil du have, jeg skal sige, Knud? Sådan fungerer religion. Nogen skal have dyppet hovedet i vand. Nogen skal have en trætallerken i læben. Nogen skal have ringen om halsen. Og nogen skal have skåret et stykke af tryllefløjten. Men det skulle forbydes. Jamen, det er det da også. Men kun for piger. Jamen, det er jo snyd. Men altså, Knud, sådan fungerer ligestilling. Det ved du da. Det går kun én vej. Kvinderne skal have alle de rettigheder, det er blevet snydt for i tidens løb. Men ingen af pligterne. Jamen, jeg vil jo så gerne giftes, Karsten. Jamen, det forstår så, Knud. Det forstår så. Men med en postordrebrud, Knud. Sig mig, hvor længe har du tænkt over det her? Siden i søndags. Ja, det tænkte jeg nok. Jamen, Karsten, hvad skal jeg så gøre? Ja, vi kan lade handlen gå tilbage. Du har fundet hende på nettet, og der fungerer returretten også. Ja. Eller også, vi kan lade Kirsten give dig et snit. Ja, hun er i gang med en gris lige nu. Kirsten, har du tid et øjeblik? Det ved jeg nu ikke lige. Nej! Jeg springer omgående fra! Ikke noget Kirsten giftekniv her! Hvad laver du? Ikke noget, skat. Jeg skal bare lige... Det var bare Knud her. Han havde et eller andet, jeg lige skulle hjælpe ham med. Ja, faktisk, så kan man sige, at Knud, han havde fået noget i klemme.